Skamby på Fyn. Langt fra de store engelske fodboldstadions, men for de danske fans af de engelske klubber er de altid tæt på. Normalt handler det om at se og følge holdene, men i dag handler det om også selv at spille i klubbens farver. Nu tager vi til Man United her i fanklubben, og det var jo ikke godt. Det var ikke særlig godt. Man kommer først træk for at have det sjovt og hygge sig, og kan man så få pokalen med hjem samtidig med, så er det jo helt super duper. Når du er alene med målmand, så skal du fandme lave en finte. I stedet for bare at skyde lige ind i kroppen. Du skal lave en finte, mand. Han rammer mig bag på benene. Han slår en finte. Skal bare have succes. Oven i øjeblikket. Så oven i tredje valg. Det er for Risa, så skulle Carrier over på højre. Jeg ved, vi forhandler med ham under, mens vi er ude. Hvem? Det ikke være dårligt. Van der Fart. Jeg er ikke fordi, jeg ser ikke ud af det. Jeg vil gerne ud af det. På bane 1 spiller Ipswich mod Manchester United 2. Og på bane 2 spiller Manchester United 1 mod Highbury Stars. Altså min familie kommer selvfølgelig først, men Manchester United betyder alt for mig. Der er ikke et øjeblik, hvor United er ude af mine tanker. Og det her det er ikke været siden 1963. Den startede jo helt nøjagtigt den 25. Maj 1963, da jeg så den første engelske pokalfinale, som jeg kan huske, der var 10 år. Det var Manchester United mod Leicester. United vandt 3-1. Og så var det jo det, at min far har jo fortalt mig om det hold, som foreligget i München 5 år tidligere. Så United sagde mig sådan set lidt mere end Leicester. Men så var der en enkelt spiller, som var her, da jeg var allevejen. Det var Dennis Law. Og han scorede det første mål, og siden har han været min favoritspiller. FA Cup er traditionelt de små klubbers turnering, hvor de har muligheden for at tryne de store. Sådan er det også i Fan Cup, hvor lille Ipswich er i finalen mod Arsenal, sidste års mestre. Kampen ender uden scoring og skal nu afgøres på straffesparkskonkurrence. Selve pletten derovre, den var også løs. Jeg vil sige, jeg glider lige det. Sådan lidt Beckham-agtigt? Nej, det ham vil jeg helst ikke sammenlignes med, men... Det er jo ikke så små igen, synes jeg. Vi viser jo, hvor godt spiller videre. Vi er det største. The blue and white of Ipswich on the trophy for the first time, and they become the 40th side to win the cup.